Hallo. Som vi ser, en Trangia 25.5 med en adapterkop og en godt irret Omni-Lite Titanium, som er monteret hernede i koppen. Selve den her ting, den sidder lidt løs, men derfor sidder den jo lige godt af den grund. Den kan ikke falde af, den sidder bare lidt løs. Og det er lidt svært at komme ned til filpuden dernede med en tændstik, men bortset fra det. Nu kører jeg lige lidt gas her, bare lige for at vise. Jeg vil vise, hvad problemet er. Altså problemet er her, når man skal dosere mængden af gas, så skal man lidt vride den her tingest, fordi du kan godt se akslen, jeg taler om, den sidder derinde. Den sidder lidt højt, og den er lidt for kort. Den kan ikke rigtig komme ud. Så det bliver lidt noget bøv og dreje på den her. Men det har ikke sagt, at det ikke kan lade sig gøre. Lad mig demonstrere. Er det ikke? Jo. Mormang. Jeg tager lige min fake Zippo lighter her i brug. Det kan jeg nok ikke gøre uden at bruge 2 hænder. Vent lidt. Min bom. Sådan. Ja. Så om lidt sker der en gaseksplosion her i køkkenet. Okay. Det var ikke så galt. Som man ser, det kan lade sig gøre, og dosere mængden af gas. Men man gør det lidt i blinde, for man kan ikke se plus og minus. De sidder helt herinde. Man kan godt skrue lidt op og ned. Over tid vil det slide ens Trangia. Man må måske ane, at den her åbning her, den ligesom bliver blank på undersiden. Ja, det kan man sgu ikke. Det jeg gjorde med min 27 Trangia, det var, at jeg lavede ligesom et lidt større hul her. Fordi der kom akslen, akslene stikker nemlig ud i den, fordi diameteren er lidt mindre. Men der var nemlig lige nøjagtigt heller rigtig plads til akslen. Så der lavede jeg et lidt større hul. Ja, deroppe og foroven, hvor der ligesom er en mund eller en åbning. Lad mig lige demonstrere et øjeblik. Fordi den ligger nemlig lige her. Som man ser, så er den en lille smule asymmetrisk. Fordi jeg har siddet og filet her, for at få plads til gas, mellem gasfordeleren lige der. Jeg kan godt prøve at demonstrere igen. Så skal vi herud. Nej, det kan vi ikke. Det bliver for langhåret. Fordi så skal jeg have gasslange ud og ind, og gasslangen den er i forvejen i vejen hernede, kan du se. Lad os se, hvordan er det, at afmontere den. Det er noget med her om forfra. Sådan her. Så skal vi have den af gassen. Øjeblik. Så skal vi lade det gøre. Ups. Så skal vi have den her igen. For satan, den er varm. Øjeblik. Aha. Og så den der. Der. Det er simpelthen ikke nemt at filme og samle sin Trangia med kun 2 hænder. Hvad jeg mener? For helvede, den er varm. Men
Pointen er sådan der. Som man ser, så kan den lige nøjagtigt sidde her. Der er faktisk også endda god plads. Og det er fordi slangen dribler lidt rundt og giver støtteben. Skal jeg se, om det kan lade sig gøre for den igennem først. Skal den her igen. Og den er stadigvæk varm. Ja. Okay. Sådan her. Eller sådan her. På en eller anden måde skal jeg have gasslangen igennem her. Det skal være godt. Det kan den muligvis ikke. Vent nu lidt. Det kunne den. Jeg skal bare lige have den der sorte dims igennem først. Ja. Og så wow! Tada! Her. Sådan. Yes. Som man ser. Like a glove. Okay. Det bliver uden ild det her. Det gider jeg simpelthen ikke. Jeg brænder mig bare igen. Men fordi 25-5'eren den er lidt større i diameter, så vil den her aksel her, den vil simpelthen ikke komme ud her igennem. Og derved så vil man ønske sig, at man havde et stykke ståltråd, så man kunne bøje sig en ny og endnu slankere justeringsfidus her, som ligesom er slank nok til, at den kan rotere her, uden at skrave imod hele tiden, fordi det bliver noget bøvl. Så meget om så lidt, eller så lidt om så meget. Håber det var, håber det ikke var alt for kedeligt. Og måske en lille smule hjælpfuldt. Hvad hedder det? Helpful på engelsk. Hvad hedder det på dansk? Hjælpsomt. Nyttigt. Over and out.